Her har vi også ambulance. Det er en Piagna 3C, og det er den, vi bruger herhjemme til at behandle vores patienter i og lave vores operationer på. Også den, de bruger nede i missionsområdet. Det er et køretøj, der gerne vil fremad, så det er selvfølgelig også en vigtig ting, når vi er dernede. Fire hjul på hver side. Den trækker på de to forreste. Så kan man, hvis man sidder fast eller den ikke rigtig vil fremad, så kan man sætte 8x8 til, så trækker den på alle fire aksler. Der er et system derinde, der gør, at du kan tage luft ud af dækkene. Vi sidder og lukker luft ud. Det kommer ud her. Så du får mere bid i underlaget, og så på den måde får mere trækkraft, så du kan komme ud af et mudderhul, eller du sidder fast i noget blødt sand eller et eller andet. Og den kan så også pumpe dækkene op igen. Når du kommer ud på fast vej, så er det jo godt at have luft i dækkene for at få mere bid på den måde. Ja, men det er så vores behandlerrum. Her er primærbord, det siger, at det er den, vi primært bruger, hvis der er en patient. Så har de skabet her, hvor mange af blødningsstandsningstingene de ligger i. Ja, her var det. Det var dem her lidt efter. Noget, der hedder en wet flex. Det er de gode til, det er at afslutte en forbinding. Og så bliver den der faktisk. Vi smider en iltmask på manden. Der er egentlig her. Vi går efter sådan et lidt sjovt princip, at alle patienter skal have ilt. Bare ikke dem, der er ild i. Færdig, højre ben. Okay. Is here way. We will be at you shortly, okay? Det kører bare sådan, at du ligger en IV på. Det bliver varmt. Det bliver rigtig varmt herinde. Og det kan også ses, det er også svært at komme ind. Du har ved mig også. Super. Det er meget, meget vigtigt, at inden man begynder at tage sikkerhedsudrustning af manden, at man er i dækning fra folk, der kan skyde efter os. Før begynder man ikke at tage tøjet af manden. Så vidt muligt vil vi jo gerne holde stille, når vi gør det her. Men er situationen på den måde, at vi er nødt til at lægge den her, mens vi kører, så er vi nødt til at prøve det. Men det er hårdt at stå herude. Nu hopper jeg ned bag min kører. Min kører, han sidder lige her foran. Er du klar, Bæk? Men der er ikke så meget arbejdsplads. Det er det, vi har at gøre med. Den har et godt træk, men man kan godt mærke, at det er en, der sejtrækker. Altså, det er et terrænkøretøj. Det kan man godt mærke. Pjernian, jeg synes, det er et rigtig, rigtig godt køretøj. Jeg synes også, den er nem at behandle ud fra. Det er også de ting, jeg får at vide af mine behandlere. Det er nemt at behandle herovre. Det er jo lidt drengerøvsprøm, er det ikke? Altså, man stort tung køretøj, der gerne vil fremad, det er da sådan lidt sjovt. We'll be right back.